Altså, Mille, det hele sejler. Hvad fuck gør vi? Kan vi ikke bare ringe til Vejstrup-kampen? Jo, lad os gøre det. Gør det. Hey, er det Vejstrup, vi snakker med? Jeg er ikke lige kommet og hjælpe os. Tid. Kom i mit telt og få en bid. Jeg er dit yndlingsindivid. Kom og træk min trus til side. Hvad der er mit, det er dit. Går i studio for at lave et hit. Ikke snak til mig, hvis du ikke er fedt. Ros 24, det bliver lidt. Man gør ren med et smil. Vejstrup flok gør det helt senil. Nu er vores strup den nye tekstil. Kalder sig mil, hvor vi helt stabil. Vi råder op i lange baner. Lurer måden, vi hopper og springer. Så kom frem med de kamera. Se, hvordan vi gør pladsen renere og renere. Du kan aldrig drikke os sundere. Vejstrup drikker, vi bunder. Altid fyldt med gode stunder. Ros 24, vi de bedste kunder. Så hvis de kan bag beskidt, skal du bare ringe vores nummer. Vi skal nok samle din øl op, selvom den er lidt lummer. Vi gør rent med et smil og springer uden stop. Vejstrup på clean out loud og brydning af et top. Energi kan ikke stoppe, den gør en god amok. Og Vejstrup topper op, så kan vi ikke stoppe. Nej, jeg stod sådan her.